Hej, i dag vil jeg vise, hvordan man indberetter kørsel via vores hjemmeside. Man går ind på www.euro-industries.dk. Man går under kontakt og medarbejderindberetninger. Her logger man på med sit brugernavn, som er e-mail, og sit password, som er initialer med store bogstaver. Når man er logget ind, vælger man udgiftsposter og ny kørselspost. Her udfylder man så datoen for sin kørsel. Det kunne være i dag. Man udfylder, hvilket firma man nu kører for eller arbejder for. Man udfylder selvfølgelig adressen, postnummer, byen. Man udfylder, hvor man kører til. Det kunne også være Euro Industries. Man kunne tage Jernbanegade 10. Systemet angiver selv kilometerne. Hvis ikke den kan kende ens kørsel, må man selv udfylde det. Man putter sit registreringsnummer på bilen. Man udfylder en bemærkning. Og har man returrute den samme dag, kan man krydse den af. Har man returrute den anden dag, kan man også krydse den af og ændre datoen. Så trykker man på gem. Nu kommer der ens kørsel op her, at man kører fra og til, og at det vedrører bemærkningen, det er eventuelt kundebesøg. Hvis man så vil indsende den til virksomheden, så klikker man af her og trykker indsend. Så kommer man ind i et skærmbillede, hvor man skal udfylde rejsens formål, og det er eventuelt arbejder hos byggefirmaet. Har man nogle øvrige bemærkninger, kan man udfylde dem her lidt længere nede. Ellers, når man har sikret sig, at alt er korrekt, så trykker man videre send. Nu er ens kørsel indsendt til virksomheden og afventer godkendelse. Så kan man logge ud.